selve sedumsplanten, det er, eller sedumrullen, dansk produceret, kommer fra Silkeborg nu ved Ødys. Når den får for meget tørke, så går den i dvale og bliver helt ryg. Og så når den så får noget vand og noget energi igen, så blomster den op og får det godt og bliver frodig og grøn igen. Det her det er så en drejningsbakke, hvor når det er regnvejr, så render vandet igennem vores sedumotter og filten og så ned i drejningsbakkerne. Og så ligger hernede som reservoir til planterne til tørkeperioden. Grønne tage aftager varme meget bedre end tagpaptage. Og så er det kønt at kigge på også.